Fusk, du kan stå og følge med i, hvor end du rammer. Jeg kan ikke se, før jeg kommer ind. En, to, tre ramt. Ja, den øverste, den er ikke helt. Hvad? Den øverste, den er ikke, den er ikke ramt. Men det kan den blive. Nå, vi prøver igen. Ja, den er ramt på anden side. Jo, flyver. Jeg flyver? Jeps. Hvad er det? Ja, der kæft, det var helt derude. Ligger lige der med. Nå. Jeg kan lade den komme ind. Mm. Jeg har lige fem her i. Hey, der blev åbent den her gang.
Okay, de tre skud, jeg den, lige... Den, som jeg blev sur på, den fik der i hvert fald. De fem skud, jeg lige fyrede af, ikke også? Den nederste hjørne, der fik lige tre skud lige ind på sig. Dak, dak, dak. Lige med den. Hvorfor gjorde han det? Det gjorde han da ikke med de andre. Den døde, den der. Jeg vil sige, den var... Den kan stadig holde væske, men... Nej, fordi den vender med bunden i vejret. Ja. Ja.